Jeg er i Namibia med Copenhagen Fur for at se, hvordan man producerer swakara-pels, fordi jeg skal designe den næste swakara-kollektion. Jeg synes, det var en stor oplevelse at se, hvordan skindene bliver behandlet, og også egentlig opleve, hvilken sådan respekt, og de er meget sådan ærefulde omkring deres arbejde. Det er vigtigt, at dyrene bliver behandlet ordentligt, og at processerne er i orden, og at der er nogle ordnede forhold. Altså, det er rart at se så mange sådan passionerede farmer her i Afrika, og det betyder rigtig meget for dem at producere den her type skind. Jeg synes, det er vigtigt at vide baggrunden, fordi at jeg føler mig ansvarlig for, hvad det er for nogle materialer, jeg eventuelt inkorporerer i mine egne kollektioner. Og fordi at jeg synes, det er en vigtig del af historien af et stykke pels generelt. Designet jo er sådan en lidt forlænget arm af mig selv, og derfor er det vigtigt, at jeg kan stå inden for det materiale, som jeg arbejder i. Så swakara materiale er et fantastisk, men også et udfordrende materiale, fordi der er så meget karakter i det. Men samtidig så får du også meget foræret. Man behøver ikke at forarbejde det egentlig så meget, synes jeg, for at få noget ret interessant og meget unikt. Den her kollektion, jeg er ved at lave, har vi lagt stor fokus på, eller jeg har lagt stor fokus på at kunne bevare altså fladerne og teksturerne i materialet. Ikke bryde det for meget op, men så til gengæld arbejde meget på bagsiderne, og hvordan man ligesom sætter stylesene sammen, så de netop er ufoer og lidt lettere og sådan noget. Så vi har arbejdet meget med noget bagsidebehandling og nogle spændende farver og sådan noget. De blev præsenteret under Hong Kong Fur Fashion Fair i februar, så slut januar kunne jeg forestille mig, at vi er ved at være klar.